Der er Børsen, Politikken, Berlingske, Jyllandsposten, Ekstrabladet, BT og Kristeligt Dagblad. Information. Og så har vi også meget sjældentvis, men det er Effektiv Landbrug. Samt Licitationen. Så vi sørger altid for lige at få dannet os et overblik, og så sætter vi labelen på, sådan at det er hurtigt, når vi er ude på distrikterne, at det er bare hurtigt lige at aflevere aviserne. Så jeg sparer en masse tid. Jeg sparer ca. 20-25 minutter, end hvis jeg havde stået ude på distrikterne og gjort det her. And we have lots of people respecting that they are not just in the... Nu er vi jo på Bylovsvej her på Frederiksberg, og vi sidder i, eller står, i uddeling af alt muligt. Hvad er det for et firma, du har, Benny? Ja, det er et distributionsselskab, der omdeler. Før i tiden var det primært morgenaviser, alle morgenaviser. Berlingske Tidende, Politikken, Børsen, Kristeligt Dagblad. Men i dag er det mere et postfirma, postomdelingsfirma, hvor vi har masser af breve, vi har pakker, vi har magasiner og ugeblade og det, alt, hvad man kan distribuere, postlignende ting. Og du er jo chefen. Er det dig, der har dannet det her firma, vi sidder i nu? Ja, det er det. Det er du har været i Bladkompagniet først? Ja. Jeg var startede i Bladkompagniet i 87 og startede så som selvstændig i 2000. Jeg startede som omdeler i Bladkompagniet, hvor omdeler i 3 år blev distributionsleder, afdelingschef og til sidst distributionschef og var med til at stå for den udlicitering til distributører, som foregik deromkring årtusindskiftet. Men det var ikke i de her lokaler? Nej, det var det ikke. Det var helt andre steder. Det, ja. Vi var heller ikke, mit firma var ikke så stort dengang, som det er i dag. I dag der distribuerer vi i hele Amager, har vi, og vi har Valby, Sydhavn, København, K, Frederiksberg C og Nørrebro. Vi omdeler cirka omkring 14 millioner styk produkter om året. Så det er en chat. Ja, det er det. Det er mange. Så hvad fik dig til at lave dit eget firma? Jamen, det var i sin tid, da jeg var distributionschef i Bladkompagniet, der centraliserede man mere og mere, og til sidst blev alt styret fra Dag Hammarskjölds Allé. Det var hele Sjælland, Jylland også dengang. Og mange af de mennesker, der sad, ledere, der sad og styrede vores omdeler, styrede omdelingen, kendte ikke nogen af omdelerne. Det var centraliseret for meget. De talte kun i telefon. Og derfor kørte det meget fast i Bladkompagniet, både økonomisk og kvalitetsmæssigt. Og der skulle ske et eller andet. Og der var vi jo så en del, der gerne ville have den her decentralisering. Bladhusene bakkede også op omkring det. Og man valgte så at sige, at så skal det være selvstændige distributører. Der var så en del af dem, der var ledere i Bladkompagniet, som fik være et område. At være distributør i. Okay. Dem er der ikke ret mange tilbage. Jeg tror, vi er 2 tilbage nu. Du har slugt det hele? Nej, det har jeg ikke. Der er stadigvæk meget, men jo, jeg er blevet noget, vi er blevet noget større i mellemtiden, ikke? Hvor nogle stoppede, og så er andre grunde, ikke? Har vi så fået udvidet vores område. Ja, man kan sige, da jeg startede som omdeler, der var der 4 forskellige produkter. Det var 4 forskellige aviser. Det var Berlingske Tidende, Politikken, Aktuelt, som eksisterede dengang, og Børsen. Og i dag er det jo meget forskelligt. Altså, vi distribuerer alt, hvad vi kan komme til. Det er stadigvæk, vi er underleverandører til Bladkompagniet. Og det fungerer nærmest som en symbiose af Bladkompagniet, af dem, der charter kunderne ind. Det er dem, der har en salgsafdeling. Og det er alt lige fra breve. Vi deler meget ude for Ørsted. Vi har delt en del ude for regionerne. Og alt, hvad vi kan komme til. Og så deler vi mange pakker ud. Det er for DAVE. Det er et segment, der
stiger lige så meget som vores avisandel falder, stiger de andre produkter i andel. Så i dag der er vores, i vores område, der aviserne udgør under 50% af... Men er det dig, der sidder og forretningsudvikler, eller kommer firmaerne selv? Jamen det er jo, det hænger jo sammen med Bladkompagniet, der får de her produkter ind i, og så distribuerer vi dem for Bladkompagniet. Men vi har tæt samarbejde med Bladkompagniet om produktudvikling. Så du går ikke fysisk ud eller fysisk ud og får nye ting? Nej, nej. Det er vi har ikke en salgsafdeling. Det eneste vi har ud over Bladkompagniet, det er, at vi kører frugt for frugt.dk. Dem har vi selv kontaktet. Og vi kører frugt rundt i byen. Vi kan godt gøre det. Der er plads til det. Ja, det er der. Men man kan sige, vi får så meget ind fra Bladkompagniet, så vi har nok at gøre med at få det til at fungere. Vi hænger jo også sammen med Bladkompagniet rent IT-mæssigt. Det er dem, der leverer vores leveringsmateriale til omdelerne. Ja. Vores omdeler, da jeg startede, der havde man en budbog. Og der bladrede man i, og der satte man til og afgang ind på sådan et stykke papir. Så var jeg med til at udvikle lister, papirlister, hvor det lå i gangrækkefølge, hvordan omdeleren skal dele distriktet ud. Dem har vi kørt med i mange år. Så her for et par år siden er vi gået over til det, der vi kalder e-liga, hvor det nu er elektronisk. Hvor man har en device på armen, hvor man swiper hver gang, man har leveret, og så kommer den næste levering frem. Det ligger også i gangrækkefølge, så omdeleren følger. Farver nye verden. Ja, det er det. Og der er vi sammen med Bladkompagniet meget langt fremme. Meget langt fremme. Det næste, vi er i gang med nu, det er, at som dag i dag, der ligger omdelerne selv cykel til. Men det er ikke holdbart mere, fordi vi begynder at få større og større produkter. Vi får pakker. Så der arbejder vi nu på at få dem over på elcykler og elscootere. Ja. Det kræver så, at vi får nogle helt andre lokaler end dem, vi har i dag. De skal være meget større, fordi vi skal opbevare de her. Og der kan jeg sige, at vores område ude på Amager, der er vi lige i øjeblikket ved at leje et lokal på, jeg tror det er 1200 kvadratmeter eller sådan noget, så vi kan have elmaterialet stående, og omdelerne kan have udgangspunkt derfra og køre ud med deres ting. Jamen, så har vi så fat i den daglige leder. Og det er jo dig, der sørger for, at hele hverdagen kommer til at fungere. Det er korrekt. Hvor mange år har du været her, Peter? Jeg har været i denne her funktion i cirka 3 år som daglig leder. Man har en fortid som omdeler, og er dermed også ganske, ganske erfaren i branchen. Også fra omdelersiden, og nu også på den anden side af skrivebordet. Jeg møder 5:30 hver morgen, og populært sagt har vi det, vi kalder stuegang, hvor jeg tager en god snak med de natlige ansvarlige, som er samme støbning som mig, men de kører selve natdelen. Jeg bliver så orienteret om, hvordan natten er gået i forhold til alle mulige udfordringer. Det vil altså sygdom, afvigelser af anden karakter, en opfølgning generelt på, hvordan natten har været. Så jeg kan færdiggøre natten og gå i gang med mit daglige ledelsesarbejde. Og det er som sådan jo også distributionsorienteret i forhold til en tæt kontakt med bladhusene, i forhold til problemstillinger med kvalitet, i forhold til nøgler, der måtte mangle eller være ændret. Så den dialog foretager jeg en stor del af min dag per mail og telefon med bladhusene. Og Bladkompagniet, som vi jo refererer til, som jo er med til at orientere mig omvendt om de udfordringer, der har været og kan komme. Jeg synes lige, du nævnte noget om, at du orienterer dig mod den natlige leder. Er der hierarki der? Nej, vi er fuldstændig ligestillede. Så hvem er det så, du snakker med? Jeg har to rigtig gode kollegaer, som... Som er omdeler? Som er funktionsmæssigt på samme niveau som mig. De er begge to distributionsledere. Okay. Så de udfylder præcis den samme ansvarsmæssige rolle. De har bare natten som deres arbejdsområde, hvor jeg så har det daglige, så vi kombinerer tingene ind i hinanden. Vi er en helhed.
Vi har det, vi kalder et dashboard. Jævnfør stuegangen, så er det så vores cockpit, for lige at viderebringe det overblik, det her dashboard giver os. Og det er mit arbejdsværktøj på helt samme måde. Så jeg kan se de rapporteringer, der har været gennem natten, og udarbejde en plan ud fra det, og i øvrigt indrette mit arbejde efter de meldinger, der har været fra nattens omdelere. Så det er, hvor slutproduktet kommer efter rapporteringerne fra disse smartphones, devices, ja, som vi kalder det. Ja. Så er der, hvad kunne typisk være noget, du sætter ind over for? Altså for langsom omdeling eller for hurtig? Det er generelt kvaliteten som overskrift, der bliver sat ind for og sat ind over for. Og der bruger vi det her dashboard til at kunne lokalisere, om en levering er foretaget først og fremmest. Og jeg lægger så op til at klæde den kommende nat på, i forhold til, hvis der er spørgsmål til de enkelte omdelere, så vi kan få sat ord på, så vi ikke kun knytter os til teknologien, men også får en melding fra nattens øjne. Ja. Og nu hørte vi også, at der kommer mange nye produkter ind hele tiden. Der er også noget kapacitet der skal bruges for at overhovedet kunne køre rundt med alle de forskellige ting. Og I er ved at få nogle elcykler. Er det korrekt? Det er korrekt, ja. Altså, vi skal jo i gang med at følge udviklingen, således at hele distributionen bliver ændret i den forstand, at man har elcykler, får elcykler med de muligheder, det også giver. Ikke mindst også for at kunne rumme alle de produkter, der er tale om. Det skulle også give mulighed for, at man har lidt mere plads på cyklen. Men det har jo også noget at gøre med hele vores organisation og den måde, vi opdeler og opmåler og honorerer turene efter, kan man sige. Nu står jeg foran en meget inkarneret avisbud. Frank, du startede i 89, ja, og det er 31 år siden, ja, at du startede med at køre ud om natten. Ja. Hvordan var tiden dengang? Jamen, det var meget anderledes end i dag, jo, fordi jeg startede for det første på en søndag. Og så startede jeg nede i Kronprinsessegade, og der var sådan en lille nedlagt slagterbutik, og ruderne var beskidte og fedte og sådan noget der. Så åbner jeg døren, så kommer der en hørm af røg fra mentolcigaretter. Det var hende, som talte vores aviser af. Hun sagde, at jeg røg mentolcigaretter. Så får jeg så udleveret mine aviser og min budbog, som Benny fortalte om, plus nøglerne. Og så spørger hun, har du været på oplæring? Nej, det har jeg godt nok ikke. Har du prøvet det før? Jeg har gjort det 3 år i Paris, sagde jeg så. Nå, så kan du køre alene. Jamen, det er så i orden. Så fulgte jeg så afsted med den første tur. Og det var i februar måned, og jeg havde masser af tøj på. Efter de første 3 opgange, så begyndte jeg at tage det der tøj af, sådan lavvis, fordi det var varmt at komme op på alle de trapper der. Og så kom jeg så tilbage, og så tog jeg så den næste tur, og da jeg kom hjem, så var jeg dødtræt. Hvad var det så? Dødtræt. Ja. Dødtræt. Og det var kun 2 ture. Så begynder jeg så at tænke på, det her, det kan godt være, det er hårdt, men det er altid alt godt, fordi du er alene. Du er ansvarlig for det, du selv laver. Du skal ikke stå til ansvar for andre, de går og laver. Så det passer mig ganske glimrende. Og så begyndte jeg så også at løbe om hverdagen. Og efter et stykke tid, når man bliver rutineret, så fandt jeg ud af, hold op, du kan rent faktisk tjene gode penge i det her. Og det gjorde jeg så i mange år. Det gjorde jeg godt nok. Så begyndelsen, den er svær. Den er meget svær. Det er det godt nok. Og der skal man altså vise sin udholdenhed. Det skal man godt nok. Og problemet er også, at man kan ikke i begyndelsen køre så mange ture, så man kan leve af det. Nå. Det kan man ikke, fordi det kan man ikke holde til. Nej. Det kan man simpelthen ikke. Så man skal være forberedt på, at der er sådan en indkøringsfase der, hvor man skal have et andet job ved siden af. Mm-hmm. Og, ja. Så det vil sige, at man skal både være ude om natten, og så skal man have et job om dagen? Ja, eller halvdagsjob. Jo, det kan det godt, fordi om natten, det kan det godt. Det gjorde det for mig. Altså, jeg havde andet job i 2 år. Jeg tror ikke, man kunne leve af det. Men det kunne man så jo. Jeg er lige nødt til at holde fast i det, du siger. Du har også været avisbud i Paris. Ja. Det lyder da helt vildt. Synes du det? Ja. Jamen, det var jeg fra... Hvad fik dig til det? Jamen, det var, fordi jeg rejste meget i Interrail, da jeg var en ung mand. Det er mange år siden. Mm. Og så begyndte jeg at tænke på, at jeg kunne sådan set godt tænke mig at bo udenlands. Mm-hmm. Og så tænkte jeg, det skal ikke være engelsktalende sted eller sådan noget der. Det skal være noget, der er svært. Så valgte jeg så Frankrig. Og så kommer jeg så til Paris i 86 og får job efter 14 dage.
Og det er så lidt anderledes end her, fordi dernede der var det mest gratisaviser, altså reklameaviser, i omegnen af Paris. Fordi inde i Paris, der kommer du ikke ind nogen som helst der. Der sidder en concierge der og holder vagt. Så det gjorde jeg i 3 år. Og så begyndte jeg så at tænke på, så var jeg blevet 35, så begyndte jeg at tænke på, Frank, når du skal pensioneres, hvor er det så bedst at blive pensioneret? I Frankrig eller i Danmark? Så vendte jeg så tilbage. Så det er derfor. Når du nævner elcykler, så synes jeg, det smager sådan lidt af Post Danmark. Ja. Er I ved at overtage forretningen der? Jamen, man kan jo sige, at markedet er jo benhårdt, og vi konkurrerer med Post Danmark. Alle distributionsselskaber konkurrerer i dag med hinanden, fordi der er en vis mængde. Det eneste, der egentlig stiger i dag på markedet, det er pakkerne. Men resten har faktisk tilbagegang, så man kan jo sige, at vi kannibaliserer jo på hinanden. Postvæsenet har så, hvad jeg ikke helt forstår, droppet at dele breve ud og så videre. Derfor har vi fået meget brevpost, som det vi deler også ud. Ikke? Meget. Altså helt almindelige breve? Ja, ja. Det håber vi kommer, ikke fra private, men fra firmaer. For eksempel Ørsted og den slags firmaer. Og også, vi deler også en del direct mail ud for mobilselskaber. Vi har ikke noget med reklamer at gøre. Det kan vi ikke konkurrere på, fordi vi har overenskomst. Så vi er alt for dyre i forhold til at dele reklamer ud. Men vi har meget direct mail, for eksempel. Ikke? Og det er breve. Så hvis du skal se i krystalkuglen, hvor tror du så, at I er på vej hen? Jamen, vi er på vej. Udviklingen er jo, at vi skal blive, og også er langt på vej til at blive et postfirma, frem for bare, i gåsøjne, bare avisdistribution. Men det er jo avisdistribution, der har været bærende for os hele vejen igennem. Det er jo også de store bladhus, JP Politikken og Berlinger, der ejer Bladkompagniet, som vi er distributører for. Ikke? Men for at de kan få en fornuftig økonomi i deres omdeling af aviserne, at de jo er nødt til at acceptere, at vi får alle de her andre ting med. Så vi er på vej til at langt ind i at blive et postselskab, og det er det, vi er ved at transformere os til. Vi har fået nogle større centraler med elkøretøjer og så videre. Ikke? Det er vi nødt til, simpelthen. Det går utrolig stærkt i de her år, synes jeg. Det går meget stærkt. Alene det der med uret, hvor man kan digitalt se, hvad man har afleveret, og det bliver elektronisk registreret, og der er jo ikke så meget at komme efter for en klage efterhånden. Nej, fordi vi har den mulighed nu. Vi har jo den mulighed, vi kan se, at omdeleren har været på stedet og leveret det pågældende produkt. Vi kan også se, om han ikke har været der. Hvis der er en abonnent, der klager over, at de ikke har fået deres ting, jamen, så kan vi se, at han ikke har været der, eller hun ikke har været der. Men vi kan også se, at vedkommende har været der. Så det er jo også en fordel for omdelerne, at vi kan sige, at vedkommende har altså afleveret det her produkt. Hvis jeg skal sige noget, så troede jeg simpelthen ikke, der var nogen, der havde levet af at være avisbud hele livet. Nej. Og du ser jo fantastisk ud. Tak skal du have. Tak skal du have. Altså, jeg er også kun 65. Jamen, det er helt utroligt. Men det var det, som Benny og mig snakkede om, inden I kom. Det er det der med, det er rent faktisk livsforlængende. Du er ikke i stor far for at få alle de der sådan livsstilssygdomme, fordi du får rent faktisk den motion, som masser af mennesker. Enten betaler de dyrest om for det i et fitnesscenter, eller også så får de ikke løbet om morgenen og sådan noget, fordi det er rent faktisk surt. Så på den måde er livsforlængende. Det er helt utroligt. Ja. Altså, har man sådan et eller andet om, hvor lang tid man kan blive ved? Altså, hvis nu dit helbred er godt, er det så til 70? Der er ingen grænser. Altså, jeg har en kollega, som er 74. Som stadigvæk er avisbud om natten? Ja. Det lyder helt utroligt. Så der er ingen grænser. Fordelen ved det er jo altså også, at du kan jo trappe ned efterhånden, som du bliver ældre. Der er jo ingen, der siger, at du skal køre rundt med 5 ture hver eneste nat. Altså, jeg har på nuværende tidspunkt kun 3 ture, som jeg kører med. Fordi, og hvad vil det sige, altså 3 ture i forhold til 5 ture? Det er jo 3/5, du skærer ned. Så I kan ligesom selv bestemme, hvor meget I... Altså det er jo det, som man også finder ud af, det er, hvis du kan være færdig til tiden,
og ikke lave for mange reklamationer, så kan du så til at køre alle de ture, du kan overkomme. Det er jo derfor, der er nogen, som har tjent rigtig mange penge her. Fordi de er hurtige? Fordi de er hurtige, og fordi de er effektive, og fordi de passer deres job. Og de kan sige, jeg kan godt tage en rute mere? Ja, det er så noget andet. Det er så, hvis der er problemer med sygdom eller sådan noget, det er man nødt til at køre en tur senere. Men, hvor er det, pengene ligger? Hastigheden. Hastigheden? Okay. Det er meget enkelt. Det er det, ja. Der er masser af mennesker, som også har kørt i mange år, som aldrig kommer til at tjene ret mange penge, fordi de kan simpelthen ikke spare sig selv afsted med den fart, der skal til. Nej. Det kan de ikke. Men for utålmodige personer, som mig, der passer det meget ganske glimrende. Det gør det meget. Har der aldrig været en morgenstund, hvor du har tænkt, eller nat er det jo fordi, hvornår starter du egentlig? Ja, jeg møder kl. 12. Du møder kl. 12? Ja, det gør jeg. Og så er du færdig kl. 7? Ja. Nej. I nat var jeg færdig kl. 4. Kl. 4? Ja. Har der aldrig været tidspunkter, hvor du har tænkt, ej, hvor jeg gider i den rust der? Masser. Specielt nu det er snevejr her. Jamen det er det. Og specielt nu det er frostvejr og sådan noget der. Men så er der også, man tænker, ja okay, det er jo ligesom så mange andre ting her i livet. Altså det er jo meget nemt at slå ud med armene og sådan noget der, når solen den skinner. Mm. Det er nu det er dårligt vejr, man skal vise, hvad man kan. Ja. Og det der med at sygemelde sig, for det er dårligt vejr, det er godt nok dårlig stil. Mm. Det er der altså bare. Det er helt sikkert. Det synes jeg, det er for svagt. Er du nogensinde faldet på din cykel med alle aviserne? Nej, jeg er ikke faldet på cyklen, men jeg er så klodset, så jeg faldt ind i vores lokale der i Lars Bjørnstrøg og knaldede venstre knæ ned i betongulvet for 8 år siden. Er det nærmest, du er kommet? Ja, det er det nærmest, jeg er kommet. Det er det godt. Det er det. Du har virkelig aldrig styrtet på din cykel, når det er frostvejr og glat? Prøv nu at høre. Jeg har jo prøvet at vælte på cyklen med fuldt læs på, men fordelen er, at de der poser, der sidder på styret, de er så brede. Så du glider stille og roligt ned og lægger dig ned, og der sker ikke noget med dig selv. Det gør du ikke. Er det nogensinde blevet overfaldet? Aldrig nogensinde, nej. Og jeg kører ellers i, jeg har kørt i Nyhavn i en del år. Jeg kører i Goddersgade. Så nej, det har jeg ikke. Men jeg gør også det, så, altså nu for eksempel, når der er mange mennesker ude, specielt julefrokoster, så gør jeg det, når jeg for eksempel ser Kongens Nytorv, at de valgfarter op fra Andis bar i Goddersgade, og så ned til morgenværtshusene ned i Nyhavn, så kører jeg simpelthen, så kører jeg bare et andet sted hen. På turen, så kører du et andet sted hen? Altså hen på et andet sted på turen, på ruten. Nå. Og så afleverer aviser der, og så ser jeg, om der er blevet fred. Og så tilbage. Ja, der er ingen grund til at udfordre det. Nej. Det er der ikke. Det er jo den rutinerede, der kommer ind. Nej, det gør. Det er sund fornuft. Det har ikke noget med rutiner at gøre. Det har det ikke. Og så er der så, hvad hedder det, nu taler du om de dårlige ting. Så er der så for eksempel, når solen, jeg har tur i Amaliegade. Når solen den står op, og man krydser Amalienborg, og du har operaen lige foran dig, og solen den hænger lige bagved, og fuglene de fløjter, og der er ikke en lyd. Nej. Hvad er det så, man tænker? Ja. Det er altså godt det her også. Det er det, man skal huske på, når det sneer. Du får helt klart nogle oplevelser, der er masser af mennesker, der aldrig nogensinde får. Det er rigtigt, for det man er ude på de der tidspunkter. Ja. Plus man kan så gå og kigge på stjernerne og sådan noget, som for eksempel i nat, hvor det var stjerneklart. Ja. Det er også en stor ting. Ja, altså jeg kan godt se, hvis man først har fået et godt forhold til sit job, og man hviler i tryghed og synes, at den rytme, man har, når man er ude om natten, at den passer en, så er der virkelig oplevelser at hente. Det kan jeg sagtens forstå. Jamen, det er jo det, der er vigtigt ved sådan et job, fordi hvis du ser på det sådan rent prestigemæssigt, hvis du siger til nogen, du er avisbud, så siger de, nå, det har jeg ikke troet, Valda. Nej. Fordi de har et billede af, hvordan avisbud ser ud. Men hvis du ser Conrad og mig, vi ligner sådan set ganske almindelige mennesker. Ja. Det er også det. Det gør vi jo. Du ligner jo en millionær, som du sidder der. Jamen, jeg føler mig også som en. man bliver ikke rig af at arbejde her, men... Nej, du bliver ikke millionær. Nej. Men en af grunden til, at jeg har valgt at fortsætte i den her branche, det skyldes forskellige faktorer. En af dem, det er helt tilbage for 2 år siden, da jeg startede. For 2 år siden? Ja. Der var jeg til jobsamtale hos Peter Langkilde, og jeg havde simpelthen søgt på den her annonce på Google, og så kunne jeg bare se, at de søgte arbejdskraft. Og så kom jeg derind sammen med min kone, og det første Peter han siger, det er, at det her er altså en hård virksomhed, og her der har vi engageret personale, og der vi går meget op i vores personale trivsel. Og det var sådan nogle af de ting, som ligesom ringede mit hoved. Altså, du blev fanget af det? Ja, der blev fanget, ja. Ja.
Og så efter han fortsatte med at sige, at jeg så skulle have en oplæring inde i centrum, så tænkte jeg, ved du hvad, det kan godt være, at det lyder hårdt, men jeg tror godt, jeg kan holde til det. Og det gjorde jeg så. Og, altså når det er oplæring, så render man, så løber man simpelthen med en erfaren. Ja, der var en erfaren, som jeg havde med på den min allerførste vagt. Ja. Og normalt er det 3 dage, det kører over. Men faktisk efter den ene dag, den første dag, der sagde de så, at de havde en plads herude i Bullerfløj. Mm. Og så kom jeg så herud og har ikke kigget mig tilbage siden. Og jeg har sagt til mig selv, inden jeg startede, at jeg vil sætte mig en deadline maks et år, og så skal jeg videre. Ja. Og, vi har jo talt om det der, når man har været et sted i 2-3-4 år måske. Ja. Måske bare 2 år også. Så bliver man ligesom lidt hængende. Nu har vi jo lige hørt Franks fantastiske indsats der i alle de år. Faktisk hele livet jo. Ja. Det, jeg troede slet ikke, at det fandtes. Altså, så du kan være en ny Frank. Mm. Altså, men det må tiden vise. Men synes du, det er et hårdt job? Det er meget udfordrende, og altså, det er krævende, ja. Altså, man skal have en solid mindset, ja, godt mindset, og vide på forhånd, at det kommer til at blive hårdt, men hvis man sætter sig for det, så kan man godt. Alt kan lade sig gøre. Ja. Og, god indstilling. Ja. Man får god motion, og jeg har altid dyrket meget motion i forvejen, og så havde jeg altid ment, at jeg var i god motion, eller i god form. Mm. Men efter jeg har arbejdet her efter noget tid, så er jeg faktisk blevet i bedre form. Så, så man bliver hurtigere med tiden, og så kan man også få flere ruter. Den første gang, jeg havde en rute, jeg havde kun én rute. Hvor mange leveringer er der egentlig på en rute sådan i gennemsnit? I forhold til altså en rute, det tager som regel en time, men den første vagt, det tog mig 2 timer eller sådan noget, ja. Fordi man lige skal finde ud af, hvor... Det er også kende vejen og numrene og så videre. Ja, så der kan sagtens være 80 leveringer på leveringer. Sådan en rute. Ja, på en enkelt rute. Og det kommer selvfølgelig an på, hvilken dag det er, om det er... Skal du så mange gange også løbe op til folk, eller kan du nøjes med at lægge det i postkassen nede i opgangen, eller i postkassen ved huset? Ofte så skal man hele vejen op, og enten lægge det på måtten, eller i brødspringen. Mm. Hvordan er egentlig arbejdstiden for dig? Altså, eller møder I alle sammen på samme tid? Nej, jeg møder ind klokken, nogle gange klokken 12.30, og nogle gange klokken 1. Hvem bestemmer det? Det gør jeg selv. Ja. Så jeg prøver at time det med mit tog, fordi jeg pendler frem og tilbage. Jeg bor i Nordsjælland. Hold op. Ja, så... gør du det? Ja, det gør jeg. Så, men det er som regel på det tidspunkt, jeg møder ind. Så du både tager toget ind, og så løber det hele natten, og så tager du toget hjem? Ja, frem og tilbage. Jamen, du ser jo aldrig din familie. Jo, det gør jeg. Det er så fordelen ved at arbejde her. Det giver mig en vis frihed. Den her fleksibilitet, at jeg faktisk kan både se familien og altså have den her work-life balance, hvor jeg så kan se venner. Du er inden for de der 2 år, du nu har været avisbud. Ja. Er du så blevet så meget bedre, at du er blevet meget hurtigere? Altså jeg vil sige, at jeg er blevet hurtigere, men på det sidste har jeg også kunne mærke, at jeg er blevet mere træt. Hmm. Fordi at... når man har vendt sig til at arbejde på den her måde, så tænker man, at jeg behøver ikke at sove så meget, altså ikke sagtens sove 2 timer eller sådan noget. Ikke? Ja, det men det påvirker så en på arbejdet på længere sigt, ja, at man bliver lidt træt og så. Ja. Ja. Men konkurrerer man sådan med sig selv om, hvor hurtigt man kan gøre det? Ja, altså det jeg har lært mig selv at spare tid. Det er en stor motivation for mig at finde ud af, hvor kan jeg spare tid, og hvor kan jeg gøre det bedre, hvor kan jeg gøre mig selv bedre. Så jeg ser det ikke så meget som et
et arbejde. Jeg ser det mere som en måde, hvor jeg kan udvikle mig selv herop. Tænker du også på, at du hjælper andre ved, at du leverer det, du gør, også pakker for eksempel? Ja. Tænker man på det, når man kommer med pakker og sætter eller aviser? Hver gang. Fordi, ja, det kunne jeg godt forestille mig. Man ser det ikke bare som aviser, man ser det også som et menneske, som rent faktisk forventer en service. Ja. Så det har en altså, det er sådan, når du sætter en pakke ud for døren, så tænker du, nu bliver det menneske glad. Ja, fordi, kan du godt tænke sådan? Ja, fordi jeg har oplevet også flere gange på St. Thomas vej, eller allé. Mm. Det er tredje til venstre. Der plejer de som regel at lægge, sådan hver vinter plejer de at lægge noget ud for en måned. Så det gør noget ved en, altså det påvirker en. Altså, så har du hils på dem, eller ved du nej, bare? Nej, jeg har aldrig fået hils på dem. Nej, altså, det kunne jo være morsomt at i dag kunne sætte ansigter på hinanden. Jeg har altid overvejet at skrive noget tilbage, men det har aldrig blevet til noget. Arbejde i sig selv er også meget studievenligt. Så for eksempel, hvis man tænker, at man gerne vil lave karriereskift osv., så er det også en oplagt mulighed for at kunne gøre det. Okay. Altså, der er en af mine kollegaer, som for eksempel så man kan begge dele. Læser dansk om dagen. Ikke? Ja. Så det kan man godt. Og så har man så hele dagen, resten af dagen til at ordne de ting, man nu skal. Hvis man har det lyder jo rigtig godt. Aftaler eller noget. Ikke? Ja. Så. Det giver jo sådan lidt luft, hvis det er, man nu synes, man gerne vil noget andet. Det gør det. Ja. Hvor mange ansatte er der i hele alle distrikterne? Altså, vi har jo i BS-distribution små 200 ansatte. Og omdeler? Ja, og det er omdelerne, der er klart majoriteten af disse ansatte. Mm. Vi er jo en forholdsvis lille organisation i forhold til administrationen, både nat og dag, på den måde at forstå. Der er det omdelerne, der fylder langt det meste blandt de ansatte. Sandt at sige, at vi er delt op også i dagtimerne også. Så jeg har en daglig kollega, som styrer Amager-delen. Men der er stadigvæk selvfølgelig et stort område at favne i mit daglige arbejde, da jeg skal have øjne både i Indre By og her på Frederiksberg og på Nørrebro. Mm. Faktisk også ude i Valby og i Sydhavnen. Mm. Så jo, der skal opsøges et overblik, og det er det, jeg er ansat til. Og det vil sige, at du tager jo så alle de vågne timer, og så har du nogen, som så tager natten. Korrekt. Ja. På den måde er vi simpelthen som et fuldendt ægteskab. Så vi er inde og supplerer hinanden med alle de oplysninger, vi overhovedet kan, så vi kan holde hinanden orienteret på kryds og tværs. Er det svært for dig at skaffe personale? Det er en udfordring. De hænger ikke på træerne, de mennesker, der viser sig at være egnet til det her job, desværre. Altså, vi taler ikke om sådan et studenterjob. Altså, det er ikke sådan nogen, der kunne finde på at tage. Det er det ikke. Nej. Det er det ikke. Nej. Vi har rigtig, rigtig mange. Vi har jo interviews hver eneste gang, der er emner til det her job. Og de er mange af dem, lidt for mange af dem, meget, meget dygtige verbalt. Men når det kommer til at skulle holde til sådan et job, så går det ikke altid helt så godt igen. Det overrasker nok mange, at det er ikke bare lige. Man skal både være skabt til at ændre sin døgnrytme og ikke mindst at det er jo fysisk arbejde også. Så det er der nok nogen, der bliver overrasket over, når først de kommer ud og prøver det virkelige liv efter et interview. Ja.